Velkommen til Fishing Simulator, tror jeg nok det hedder. Mit navn er Johnny Gade. Det her det er mig fra profil. Hvis I vil se mig i profil. Det her er mig, når jeg får en hjerneblødning, imens jeg er inde og spille Fishing Simulator. Vi skal have valgt en karakter. Vi skal have designet en slags avatar, vi vil bruge i det her game. Gender, der tænker jeg, jeg er et sted midt imellem de to her. Intet køn. Jeg identificerer mig i hvert fald seksuelt som en M-hætte. Men okay, der er ekstrem kønsdiskriminering, så vi bliver jo bare nødt til at gå med male. Fair nok. Der er nogle predetermined faces her, vi kan vælge. Jeg tager ham der, fordi han ligner allermest en, der kunne finde på at sige hello! Og han er rimelig white boy, har selvfølgelig blå øjne, ligesom Johnny til det Jesus. Seems about right. Vi skal hen, og så skal vi have valgt noget hår her. Noget hair. Hold da ferie. Hvorfor kan man ikke vælge noget realistisk hår, som eksempelvis mig, der har ingenting på hovedet? Man kan kun vælge sådan en ordentlig paryk der. Men det tager vi så. Alright, pants. Vi skal have de helt klassiske blå på, namsen. Og finish. Yeah boy. Det var da den mest weak-ass customized scene, jeg nogensinde har set blandt nogen spil i hele verden. De kunne faktisk lige så godt have skippet den, for der var ikke rigtig nogen valgmuligheder, synes jeg, ærligt talt. Især det med kønnene, det er jeg lidt træt af, og jeg kan mærke, at jeg har fået slappe nips i og med, at jeg ikke kunne vælge mit rette køn. Jeg føler mig lidt diskrimineret allerede. Jeg håber virkelig, at fiskene, man kan fange her i, de i det mindste har alle de politisk korrekte køn, som der nogle gange er i verden. Hvilket er 134 cirka. Så lad os se, om det kan noget. Vi har lige loading screen of death her, men den skulle være just about 99% done. Best bait for fishing trophy crappie is a live minnow. Åh gud, jeg kommer til at skulle google mange ord. Altså ja, mit fishing slang er i forvejen ikke godt, og nu skal jeg gøre det på engelsk. Det bliver kun værre. First steps. Approach the shoreline. Use L to move around. Det er left stick. Så langt, så godt. Lad os bevæge os langsomt fremad. Langsomt fremad til kysten. Aldrig gå længere uden til vandet. Hvis man falder i, lad være med at gå i panik. Men ikke bad, hvis du har spist inden for den sidste time. Følg altid kystvejledningen op. Okay. Jeg ved ikke, om jeg tør gå tættere på. Okay. Make your first cast. Aim at the ring. Det er ringen Gollum. My precious. Det er ringen, vi er ude i her. Make your first cast. Aim at the ring. Okay. Så vi sigter. Ja. Og så skal jeg på RT, eller hvad? Hallo? Hvordan fanden? Jeg har ikke nogen mulighed for at gøre noget, eller hvad? Okay. Jeg ved ikke. Wrong spot, really in. Okay, fair nok. Vi kæmpe masse fail her på den første. Make a first cast, aim at the ring og press. Okay, så vi prøver lige at sætte den lidt højere den her gang. Boom! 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 God damn it! Hvor fanden ved jeg, hvordan jeg skal gøre det her pis? Det her spil, det er rigged. Ja, lad os reel in. Yeah, yeah, I got it. Jeg har ramt 0 ud af 2 gange. Jeg har simpelthen puttet brød på min hook. Står der det? Okay, helt sikkert. Råbrød. Hvorfor nogle fisk fanger man med råbrød? Okay, jamen så gør vi sådan her. What's up with it, boy? Smadrer den lige ud. Altså, hvad fanden skal jeg gøre? Jeg sigter alt, hvad jeg overhovedet kan. Den kommer jo ikke langt nok ud. Den er ikke langt nok, som man siger. Okay, jeg har virkelig brug for at fokusere her. Altså, hvad fanden? Make a first cast, aim at the ring, press RT. Jeg synes rimelig meget, jeg sigter på den der, og så op med fiskestang. Hvad fanden? What is going on? Så hjælp mig dog. Giv mig nogle instrukser til, hvordan helvede. Okay, jeg er meget forvirret. Hvordan gør vi det her? Hvad hvis vi gør sådan her, så bare op med de så? For satan! Så giv mig sgu da nogle instrukser. Hvad er det her spil her? Jeg tror, jeg er på vej ud og afinstallere det. Altså, hvad fanden er det, der sker, mand? Jesus Christ. Make your first cast. Aim at the ring. Press RT. Okay, ja. Hvordan aimer jeg? Altså, og måske jeg skal gå tættere. Åh, okay. 2 sekunder, men det er også, fordi jeg er meget svag og svækket med coronavirus pt, så tilgiv mig. Vi er i gang nu med Fishing Simulator. Wait for a fish to bite. This might take a while. Are you kidding me? Are you kidding me? Som om vi ikke har brugt tid nok på det her pis. Hey, den vibrerer. Hvad så? Strike. Press LT. Got him. Og så holder vi RT inden. Like a motherfucker. Yeah, boy. Vi fandt en blue gill. Den gav os en masse XP. Den her er 8.299 inches. Det er lidt mere min penis, kan jeg sige right about now. Den vejer 500 pund. Knapperen op. Alright. Vi skal åbenbart release den. Vi er nogle gode fiskere. Yeah. Make a few casts and catch some nice fish, alright, I will do. Så nu er det valgfrit simpelthen, hvor kan vi gå ud i vandet og bare sådan drukne os selv. Okay, det kan vi ikke, så hvis man går total emo på den, så er det her ikke spillet for en. Man kan ikke drukne sig selv. Det synes jeg ellers, det kan være det kommer i noget DLC, who knows. Jeg føler at vi skal skrue op for lyden, fordi der er jo nærmest ingen effekter her. Jeg kan høre en lille smule fugl, meget meget svagt, that's about it. Så skal den bare reels ind, den der fed Okay, jeg kan mærke, at det her det spil, man skal have vildt meget tålmodighed til. Og det har jeg absolut ikke. Alright, lad os lige prøve igen. Jeg er sikker på, at jeg så en fisk, der lige nippede lidt til den der. Og det er selvfølgelig også lækkert nok. Nå, jeg kan også se den oppe i højre side. Der kan jeg se, der står wait. Og nu begynder den at vibrere. Ja. Der er lidt vibrator i den nu. Okay, ja. Hvornår skal jeg trykke? Jeg går ud fra, at det der wait over i højre side, det ændrer sig. Strike! Got him! Reel in! Got him, boy! Golden Shiner! 4 XP mere! Sødt, mand! Let it go, if you like. Hvorfor kan jeg ikke keep pisset? Keep fishing, try to catch another fish. Hvorfor må jeg ikke tage... Har jeg ikke en køletask med, jeg kan smide de her lortefisk i, eller hvad? Goddammit, jeg har lyst til paneret fisk til aften, men jeg kan åbenbart overhovedet ikke få lov. Det trigger mig lidt. Alright. Den er i søen igen. Den ligger fuldstændig vandret. Alt er godt. Fredeligt. Vi venter. It's a waiting game. Waiting simulator kalder de også det her. Og... Strike, boy. Reel in. Reel in, boy. Get over here. Hvad er det her for noget? Det her er en grøn solfisk. 5 XP. Den gav 1 XP mere end de andre. Altså det her, det er jo... det kører fandme bare derudad. Det kører på skinner. Time for a real catch. Open the inventory and change your bait for a bigger fish. Got it. I will do. Hold da kæft en inventory screen. Tryk A. Og prøv lige at se, hør musikken der også bare jammer for sindssygt nu. Okay. Så vi bruger røde orme nu, got it, og så et eller andet med shoppen, ja. Yeah. Choose tools and equipment, press A, ja. Yeah. Og så buy a fish, keep net to keep your catch. Ah, og så kan vi beholde fisken vi fanger. Excellent, excellent. We're all set, open the map. I will open the map. Bigger fish prefer hard to reach places. Okay, så vi skal hen steder, hvor det er svært at nå dem. Det giver mening. Okay, så vi skal derhen og stå. Okay, go fishing. I will. Så vi skal et svært sted hen nu. Et lidt mere remote sted. Øde sted, om man vil. Og der fanger vi større, federe, dopere fisk. Altså allerede nu. Jeg kan mærke, at det vipper lidt i bollerne af mig. Ej, det skal man... Ej, det er jo også forkert at sige. Men det gør det lidt. Go to the middle of the bridge. Altså, jeg er bange... Altså, spørgsmålet er, om vi fanger en hvalhaj. Eller en kaskelothval. Eller en slags giraf, som kan trække vejret under vand. Et eller andet fedt. Turn left, cast your bait near the lily pads. Okay. Hvor turn left, det her. Okay, og the lily pads. Der, okay. Okay, got it. Man kan simpelthen ikke gå ud i vandet. Det er simpelthen børnesikkert, det spil her. Det ved jeg ikke helt, hvad jeg synes om. Jeg troede, det var en simulator. The float is on its side because the bait hit the bottom. Reel the bait in. Okay, så det landede af helvede til, eller hvad? Decrease the line leader to 19 tommer. Use alle mulige knapper for det. Okay. Hvordan helvede gør jeg det? Jeg kan ikke se en skid her. Hello? Jeg trykker på alle de knapper, de siger, jeg skal trykke på. Nå, okay. 19. Got him. Cast your bait near the lily pads into the ring. My precious. Here we go. Boom. Gorgeous. Nu er... Madingen perfekt vandret i vandet. Der står, vi skal vente. Vi venter. Den bliver nippet lidt til. Den barber lidt på den. Den barber lidt, og vi venter på deep throatet. Det kommer her, og så... Jamen, I så! Ej, det var for tidligt. Det var for tidligt. Okay, det var for tidligt. Jeg tror ikke... Jeg blev excited, for jeg troede, jeg skulle til at fange en kaskelothval. Det er også... Det er mig, der blev jo i. Fordi jeg kan mærke, at jeg er grebet allerede af det her spil. Hvorfor har jeg ikke fået nogle achievements endnu? Best way to start as a fisher. Best rookie fisher of the year. Eller et eller andet. Må de give mig. Ikke? Jeg kan mærke, at jeg svømmer huden mellem fingrene allerede. Så god jeg er til det her. Alright. Min telefon ringer. Jeg bliver nødt til at tage den. Goddammit. Og så midt i det her crunch time øjeblik. Hvad skal jeg gøre? What? Jeg bliver nødt til at tage den. Goddammit. Det er min kæreste. Hun skal sikkert have, at jeg vil støvsuge eller et eller andet. Og vi er tilbage. Og bare det jeg sagde med, at hun har mig til at støvsuge. Så det passer ikke. Altså sådan, jeg er en mandfolk. Hun kan ikke bestemme over mig. Det hun ville, det var, at hun havde mig til at støvsuge og tømme opvaskemaskinen. Så det har selvfølgelig ikke gjort. Men nu er vi tilbage i Fishing Simulator, og det er... Strike! Yeah, boy! Reel him in! Ind med ham! Er det en kæmpe basse? Kæmpe sov! Trophy! White! Den gav 43 XP! Are you kidding me? En trophy white crappie. Okay, det er ikke så fedt, at den første rigtige fisk, jeg fanger, den der indgår crap i navnet. Det får mig ikke til... Jeg har det ikke godt med mig selv, når crap det indgår i navnet. Men en crappie, okay, det er en slags skraldespandsfisk, vi har fået som vores første trofæfisk. 43 XP gained. That's nice. Vi keeper den selvfølgelig. Frem med nette. Okay, hvad sker der her? New level 2, vi får nogle penge. Vi får en ny dam, Lone Star Lake i Texas. Oh my god, there's a huge rattlesnake in my boots. I'm straight out of Texas. That's a big ass rattlesnake. Dope. Så der skal vi hen. Og så har vi jo låst noget andet pisse op, jeg er lidt ligeglad med. Open the lake map to continue your adventure. Wow. This is just getting so exciting. Vi skal herhen. B. Vi skal leave. This one was good fishing day. Check out your results. Okay, så kan man simpelthen få mere XP, hvis man er premium. Okay. Okay, vi har ramt paywallen allerede. Vi har spillet 10 minutter, og paywallen den er ramt. Nah, I'm just kidding. Okay, hvis I gerne vil se Johnny Gade Jesus fisk i Texas, boy. That's a big ass rattlesnakes in my boots, goddammit. Hvis I vil se mig fuldstændig tørlæg Texas for fisk, så smid en stor fed blå dam blue like hånd på den her video. Og kæft, det var en fornøjelse at vise, at det her det er endnu en af de ting, jeg mestrer. Simpelthen. Jeg ligner en fisk, men jeg er også god til at fange dem. Mega fedt.